Mit navn er Mr. Vox, jeg er den store tryllekunstner, jeg er cirkusdirektør. Og jeg har hyret nogle folk til at lave den første dans sammen med os. Kom, kom. Og så Emma! En gave til, og det er til den, der er klædt ud som Krampus. Det er jeg! Vil du da herhen? Sådan, en stor hånd til Krampus. Det var jo faktisk en dronning. Det var det. Ej, jeg taber det hele. Daniel der. Værsgo, Daniel. Og ved du hvad? Du er så heldig, at du får os den her. Værsgo.